Et minde, jeg har sammen med Jørgen, var det allerførste foredrag, jeg har hørt i 1994 på dansk om filosofi. På det tidspunkt vidste jeg ikke endnu, at det kunne lade sig gøre. Altså, naja. Og det var Jørgen, der talte om Nietzsche. Og der var nogenlunde så mange mennesker, som der er nu, men ikke her, men i kaffestuen 3 i Studenternes Hus. Det vil så sige, at vi sad på skødderne af hinanden, og Jørgen havde os i sin hule hånd. Det var filosofi. I dag er det sprogets af- og tilsløringer, Heideggers poetiske værenstænkning og hans dekonstruktion af den filosofiske rationalitet. Værsgo. Ja, tak. Ja, tak fordi I ville se mig, Peter. Peter fortalte i morges, eller citerede fra Løgstrups erindringsglimt om, hvor vanskeligt det havde været for ham at forstå Kant og havde læst ham igen og igen. Og det er selvfølgelig også en erfaring, man gør, når man læser Heidegger igen og igen. Men der er trøst. Der er en gammel historie om den middelalderlige filosof Ibn Rushd, latiniseret som Averroes, der senere blev kendt for mange Aristoteles kommentarer. Og ifølge overleveringen skulle Averroes have læst Aristoteles' metafysik 43 gange uden at forstå den. Men da han så læste den den 44. gang, så gik et lys op for ham, og han lod i den anledning uddele rundelige almisser til de fattige. Så hold ud. Ifølge traditionen, så er et fragment af filosofen Anaximander den første prosatekst på græsk, eller jonisk i hvert fald, der er bevaret. Det kan måske ses som et symbolsk udtryk for, at filosofien ellers er blevet et prosaisk foretagende. Det er som det ikke var for de andre filosofer, andre forfattere, der henregnes til filosoferne, som Parmenides eller Empedokles, skrev faktisk poetisk i hexameterform. Ganske vist erklærede Aristoteles i sin poetik, at Homer og Empedokles intet andet har til fælles end versemålet, og at Empedokles derfor ikke kan henregnes til digterne. Forskellen mellem digternes poetiske og filosofernes prosaiske tale synes der måtte bero på en saglig forskel, altså på en forskel i indholdet, hvor i skulle en sådan sagforskel bestå. Det kunne være nærliggende at hævde, at digtekunsten giver en fremstilling, en mimesis af noget uvirkeligt, noget fiktivt, mens filosofen behandler det virkelige, faktuelle i almengyldig form. Men imod dette taler, at denne forskel mellem fiktion og faktum hverken synes at være let at drage, eller at den så entydigt fordeler sig mellem de to basale former for menneskelig tale. Men er det nødvendigvis sådan, at det er mennesket, der taler? Efter antik opfattelse kunne i hvert fald digternes tale være en art medium for en guddommelig indsigt, der formidles til de dødelige, således at digteren er gudernes sendebud eller tolk, hermeneus, som Platon siger i Ion. Digteren er synsk i den forstand, at han har fået syn for noget, der åbenbarer sig i hans tale. Det sete, erfarede, kommer til syne i sproget. Det er næppe heller et tilfælde, at Parmenides i sit store digt indledningsvis beretter om, hvordan han på sin store filosofiske rejse mod lyset modtages af gudinden, formentlig Athene selv. Parmenides præsenterer altså ikke sin filosofi som noget, han har udtænkt, men som et budskab, han har modtaget og taknemmeligt giver videre til eftertanke. Hans epos er en sproglig anskueliggørelse, er noget set og erfaret. At hans tale er poetisk, beror altså ikke på den versificerede form, hexametrene, men derimod på, at sprog i sin væsens kerne er en form for poesis, frembringelse, fremstilling. Og under denne synsvinkel er alt sprog, også prosa, digterisk, for at bruge Heideggers glose. Hvilket udseende har nu det budskab, som Parmenides modtager af gudinden? Jeg siger udtrykkeligt udseende, for jeg taler ikke om indholdet. Vi hører i proemiet til skriftet, at gudinden giver ham hånden. Hun talte mig til og ytrede følgende ord. Budskabet synes altså allerede at forelægge
i en sproglig gestaltning og kan dermed meddeles direkte. At en græsk gud indtaler græsk kan naturligvis ikke undre nogen, selvom det langt senere blev en stor debat på, hvilket sprog det var, at Gud ytrede de fra skabelsesmyten så berømte ord, der blive lys. Og hvilket sprog han talte med Adam og Eva i paradisets have. Den svenske oplysningslærte Olaf Rudbeck, den ældre, mente, det var svensk. Men der er ikke tvivl om, at Guds ord i den kristne tradition netop er poetisk, et verbum creans, der nævner og gør nærværende den ting, der nævnes, altså for den til at træde frem i lyset. På et mere beskeden plan genkender vi faktisk dette træk ved sproget, nemlig når vi, som vi siger, finder det rette ord for en sag. Og her i ligger der to ting. For det første peger udtryk som at søge og finde det rette ord på, at ordene og altså sproget ikke grunder i det talende subjekt, men på en måde allerede foreligger som noget subjektet i sin søgen forholder sig til, altså på samme måde, som man kan lede efter sine briller og eventuelt finde eller mangle dem. For det andet er dette forhold mellem sproget og sagen ikke, eller i hvert fald ikke altid, er et arbitrært forhold. Der kan være den rette måde at udtrykke en sag på, eller en måde, der er inadekvat eller forkert, fordi den, som vi siger, ikke passer til sagen. Ikke forstået på den overfladiske måde, at eksempelvis navnet Magnus, stor, ikke passer til en lille dreng. Men eksempelvis på den måde, at det er forkert at sige, jeg har købt mig selv en gave. Jeg hører det i stigende grad blandt de studerende. Jeg har købt mig selv en gave. Fordi en gave nu engang er noget, der gives en. Ellers fordrejes det forhold, hvor omtalen er. Man kan heller ikke sige, han var så venlig at gøre mine erfaringer for mig. Ikke fordi den formelle logiks regler forhindrer det, end sige grammatikken, men fordi der ikke er en overensstemmelse med det semantiske indhold i ordet erfaring og det saglige fænomen, ordet peger hen på. Dette at gøre en erfaring. Det er aktivt. Vi kan altså ikke sige, hvad vi vil. Sproget sætter grænser for, hvad vi kan sige. Der findes en talende tavshed. Talen kan forstumme, uden at vi derfor er blevet stumme. Vi kan tale og tale, men intet sige. Vi kan mangle ord, skønt der jo er ord nok at tage af. Vi kan ikke høre, hvad der bliver sagt, selvom vores hørelse intet fejler, etc., etc. Disse få og simple tilløb til en sprogets fænomenologi peger imidlertid af sig selv videre på et tredje træk. Jeg sagde, at det Gud, det bud, som Gud inden pålægger Parmenides at formidle, selv allerede er sprogligt artikuleret. Nu er der jo intet problem i, at en sproglig ytring kan formidles sprogligt, altså gengives fra et sprog i en anden sproglig skikkelse. Det er blandt andet det, der sker, når vi forsøger at oversætte fra det ene sprog til det andet, altså som i dagens udgivelse, eller når vi sender en mail og derved overbringer eller overfører, translaterer et budskab i bogstavform via et formaliseret tegnsprog, talsproget 0 og 1 i kodesproget. Ikke? Der kan være problemer med oversættelsen af en tekst i et fremmed sprog til ens eget, end over store og vanskelige problemer, ikke mindst for dem, der har sprogligt gehør. Men der er ingen principielle problemer forbundet med det. Det er der derimod med, hvordan vi skal gøre rede for, hvordan noget, en erfaring, der ikke er sprogligt artikuleret endnu i tale, i ord og i sætninger, så at sige, skal kunne overføres til sproget. Denne oversættelse er filosofisk interessant. Og med dette spørgsmål konfronteres vi med et af de grundlæggende filosofiske problemer ved sproget eller en bestemt sprogopfattelse. Kort kan det benævnes sprogets funktion som repræsentationsmedium. De tyske oplysningsfilosoffer gengav latinens repræsentatio med ordet forestellung, forestilling. Forestillingen er et billede,
der træder i stedet for den genstand, som forestillingen gengiver eller afbilder. Som stedfortrædende repræsentant for genstanden er forestillingen sædvanligvis ikke selv noget genstandeligt, gegenständliches. Aristoteles skriver i begyndelsen af sin lille afhandling om sætningen, det er interpretatione eller perihermeneias, at stemmen eller lyden, phoné, altså talen, er et tegn, symbolon, på forestillingerne, tapatemata, i sjælen. Og at det skrevne skrifttegnen er tegn på lyden. Dette er i sig selv kort og uklar tale, og tolkningen af det berømte sted har været og er meget diskuteret, men moderne udtrykt er der altså en primitiv meningsteori, som jeg dogmatisk er fastslår går ud på, at skriften er den synlige symbolske repræsentation af en hørlig tale, og denne igen er en gengivelse af indre mentale forestillinger. De kognitive billeder, som sjælen har dannet sig af tingene, og som synes at bero på sansninger, patemata. I det omfang, erkendelsen eller tænkningen finder sted ved hjælp af forestillinger, og de lokaliseres i sjælen, så er det kognitive sprog altså en begrebslig symbolsk repræsentation. Begreberne er tegn på forestillingerne, og forestillingerne er mentale repræsentationer af det værende. Og sproget bliver da det medium, hvor noget indre, tanken, gengives i det ydre, som ytring, som tale. Og på den måde forstås sproget som en funktion af det talende og ytrende subjekt og dets bevidsthedsliv. Som når for eksempel den antikke atomist Lucrets erklærer, at animi interpres lingua, tungen, metonym for talen, er sjælens tolk. Animi interpres lingua, tungen, talen, er sprogets, er sjælens tolk. Når ideen om sproget, eller erkendelsen, som et repræsenterende billede af en genstand eller en sag, bliver problematisk, altså i Heideggers terminologi, fragwürdig, så beror det først og fremmest på, at det omtalte forhold mellem repræsentanten og det afbildede er unbefragt i denne simple model. Enten repræsentationen sker mentalt i indre forestillinger eller sprogligt i begrebslige tegn, så er det jo bogstaveligt talt en oversættelse eller en overføring fra det ene til det andet. For eksempel fra sanseligt til oversanseligt, fra anskuelse til begreb. Altså en overføring fra et medium til et andet. Man kan sige, at det er der ingen vanskeligheder i at forstå, at vi kan sammenligne en sanselig genstand med en anden sanselig genstand, for eksempel den ene 5-kroners mønt med den anden, og afgøre, om de ligner eller ikke ligner, korresponderer eller stemmer overens med hinanden. Men hvad vil det sige at sammenligne en sætning, dette er en 5-krone, med genstanden 5-kronen? Mønten er rund, er af metal, har hul i midten og riller i kanten, ikke? Men den mentale forestilling eller den artikulerede sætning består ikke af metal, den er ikke rund og har riller i kanten. Altså, vi kan sammenligne sproglige tegn med sproglige tegn i oversættelsen. Vi kan sammenligne genstand med genstand inden for det samme ontologiske, altså inden for det samme værensniveau, er spørgsmålet om lighed og ulighed intet problem. Men hvad vil det sige, at vi kan sammenligne sproget med virkeligheden? Sætningen med kendsgerningen. Kendsgerningen må så at sige allerede være kendt, erkendt, for at vi kan afgøre, om udsagnet om kendsgerningen korresponderer med kendsgerningen. Derfor er korrespondensteorien for sandhed afhængig af en anden, mere grundlæggende form for sandhed. Godt. Altså, når logikken siger, at sandhed er overensstemmelse mellem intellektet og sagen, så glemmer den at sige det uudsagte, den forudsætning, at sproget eller intellektet synes at være et selvstående medium for tanken. Selve sammenligneligheden unddrager sig tænkningen.
Det er, som vi også har hørt, ikke en mangel ved sproget, men det er en mangel ved tænkningen, at den ikke betænker denne unddragelse. Den svæver så at sige i det tomme rum, så længe det forbliver uafklaret, hvordan en relation mellem to så forskellige, væsensforskellige områder kan tænkes. Det blev drøftet allerede i Platons Sofisten. Traktatus Wittgenstein løber ind i den samme vanskelighed, men vi kan ikke tale om forholdet mellem sproget som et billede af virkeligheden og virkeligheden selv. Og der er intet principielt nyt i Traktatus, som ikke allerede er i Platons Sofisten. Gå selv hjem og læs efter. Altså, disse overvejelser rejser spørgsmålet om arten af det medium, som sproget er, altså die Seinsart der Sprache, det vil sige sprogets væsen. Hvis sproget væsentligt kun er et middel til repræsentation, så giver sproget ikke selv nogen indsigt. Altså sproget er tomt og rummer ikke andet end det, vi siger i det. På samme måde som en telefon gengiver kun det, jeg siger i den til en anden. Det sagte bliver på en eller anden måde dette, at det sagte træder frem, og ved sig selv bliver åbenlyst, selvindlysende, evident. Og det er denne sproglige klarhed, evidens, ja, der er væsentligt for sproget. Vi kan også sige, at sproget på en eller anden måde forudsættes at være gennemsigtigt for det, der siges i det. Altså sproget er transparent, gennemskinneligt. Sproget er, hvad det siger. Det er kun, hvad der bringes til ord eller kommer til syne i det. Det etablerer faktisk som sprog et felt, hvor i noget overhovedet først kan komme til syne og artikuleres. Men det sproglige rum træder så at sige normalt tilbage for det, der træder frem i sproget. Sproget skjuler sig bag det, der udsiges i det. Ikke? Hvis det ikke var tilfældet, så ville sproget altså ikke være gennemskinneligt transparent. Ikke? Men så at sige lægge sig som en opak hinde eller film over tingene og forhindre, at vi fik en indsigt i dem. Sproget ville ikke åbne, men tværtimod spærre for tanken. Men det gælder om også her at høre og forstå, hvad der er sagt og ment. Ment er ikke, at sproget ikke kan bruges som et middel, altså som et kommunikativt instrument til at udveksle tanker og informationer. Men det gælder brugen af sproget som medium for kommunikation, at det derved ikke adskiller sig principielt fra brugen af andre medier, tekniske medier som telefon og computer. Men det er en instrumentel sprogopfattelse, der passer godt til en teknisk tidsalder. Ment er snarere, at Heidegger vil pege på, at sproget, såfremt det ikke kan reduceres til den brug, vi gør af sproget, at sproget så væsentligt er andet end så at sige den mediumistiske eller instrumentale. Altså, at sproget på en eller anden måde ind imellem bestandig falder os i talen. Heidegger udtrykker det ved den tilsyneladende tautologiske formulering, die Sprache spricht. Sproget taler. Det er naturligvis galmandssnak for enhver, der i sproget blot ser et brugeligt og føjeligt redskab, et socialt instrument til udveksling af information og kommunikation. Det spørgsmål, som Heidegger stiller, angår altså sprogets væsen, ikke dets udtryk eller funktion som udtryks- og meddelelsesmiddel. At undersøge sprogets væsen er at betragte sproget som sprog, ligesom ontologien betragter det værende, kva værende, altså i og med, at det er det som værende. Det betyder ikke blot, at sproget allerede må være til kva sprog, før det kan gøres til genstand for en objektiverende videnskabelig beskrivelse og analyse, men også, at sproget selv er det eneste medium, hvor i denne analyse kan foretages og gennemføres. I en vis forstand lader sproget sig derfor aldrig kun og fuldstændig objektivere, fordi enhver teoridannelse, også en videnskabelig, beror på brugen af sproget. Denne pointe er senere blevet udfoldet i de mange diskussioner om det, der hos Gadamer hedder spørgsmålet om universalitetsanspruch der hermeneutik. Altså også fysikeren er henvist til sproget for at lave en teori om naturen. Ikke?
Vi har hørt, at fysikeren, at natur, at videnskaben ikke tænker hos Heidegger. Det er muligvis en skjult reference til et sted hos Hegel, hvor Hegel siger, at fysikerne ved ikke, at de tænker. Altså, de fysikere wissen nicht, dass sie denken. Og den er måske egentlig nok så dybsindig som... Ja, det gav tiden iler. I tungt besværgende vendinger prøver Heidegger at lade sproget tale til os. Han gennemspiller et fra hans sene filosofi velkendt tema i forskellige tonarter og orkestreringer. Sproget er det sted, hvor væren formale, hvad der udspiller sig i sproget, er værens andet susbrug til mennesket i en tid af seins entzug und götterferne. Hvor tavse og lydige lytten til værens taler og sproget, der værner, vogter og plejer værens lydløse stemmer i vis husly, mennesket bor osv. Altså, jeg har samlet alle disse forfærdelige, undskyld, teutoniske formuleringer. Et forsøg på en filosofisk dialog efter bedste sokratiske mønster mangler heller ikke en gespräch über das Denken. Det gør til gengæld hos Heidegger den sokratiske ironi. Men Heideggers dialog om sproget virker lige så pastigeagtigt uægte som hans egne forsøg i det digteriske. Før sokratikernes lapidariske sentenser og digternes dunkle tale afsøges og udlægges i midlertid med sproget som ledetråd, og det er som læser svært at tilbageholde en fornemmelse af, at alle de tekster, førsokratikere eller poeter, som Heidegger læser, lykkeligvis alle sammen har været heideggerianere uden at vide af det. Jeg skal begrænse mig i de følgende til nogle temaer, som også i anden sammenhæng belyser Heideggers stilling til sproget, som efter hans mening jo velkendt kommer til at stå under metafysikkens herredømme og til stadighed udlægges ud fra subjektiviteten og brugen. Samhørigheden mellem sprog og væren viser sig i, at sproget allerede er ladet med betydning, før vi taler. I sproget er en udlægning af verden allerede nedlagt og bevaret. Derfor bruger sproget mennesket og tager det i sin tjeneste. Og hermed er det allerede antydet, at sproget ikke er et neutralt, transparent og evident medium, men netop et rum, der ligesom verden, rummet modsætter sig en total genstandsliggørelse eller objektivering. Vi kan lige så lidt talende træde ud af sproget, som vi eksisterende kan træde ud af verden og betragte det udefra. Denne transcendens er ikke menneskelig mulig. Altså i en vis forstand så rummer sproget og verden den menneskelige tilværelse. Die Sprache ist das Haus des Seins. Sproget er værens bolig, som det hed i humanismebrevet. Således tilhører sproget ikke os, men vi hører sproget til. Vi kan ganske vist betjene os af sproget. Vi kan endnu tale om sprogbeherskelse og taleteknik. Men i sidste ende behersker sproget os, i det etablerer et rum for, hvad vi kan tænke og sige. Dette viser sig i det i tænkningen utænkte. Hvordan vi end tænker os forholdet mellem tænkning og virkelighed, må dette science-bezug netop tænkes i det rum, som sproget så at sige forud åbner og stiller til rådighed for os, fordi dette væsen ikke altså er givet, men indrømmes vores tænkning. Altså eingeräumt wird betyder jo at skabe et rum, skabe plads til det. Ikke? Og derfor kan sprogvidenskaben netop ikke tænke sprogets væsen, men kun dets strukturfunktion, altså fonetik og linguistik. Og der er selvfølgelig hos Heidegger en berøringsflade til romantikens sprogfilosofi, der lader sproget i sig selv være bærer af en Weltanschauung, ikke? Altså en metafysik, en verdens udlægning. Ikke? Men som mulighedsbetingelse for menneskelig tale forbliver noget, og må vel at mærke i sproget forblive uudtalt og uudsagt. Det usagte lader sig aldrig helt tematisere. I den henseende forbliver sproget uudgrundeligt. Det har ikke sin grund i universelle grundsætninger i logikken. Og det er uudtømmeligt i sine udlægningsmuligheder, for det rummer en uendelighed af betydninger, som bærer vores tydninger og udlægninger.
men under metafysikkens herredømme, det genererer sproget til informationsmedium og kommunikationsinstrument. Det bliver udlagt ud, sprogets væsen bliver udlagt ud fra påstandssætningen. SAP, SAP, ikke P, ikke? Aristoteles' apophansis, som den eneste åbning. Der er noget i det, som jeg bliver nødt til af tidsmæssige grunde at springe over, men det er en anden opfattelse af sproget end den propositionelle, at sprogets væsen primært og grundlæggende er at informere om facts, altså afsløre, hvad der er tilfældet. Sproget har med evidensen at gøre med en indlysende synlighed, en lysning, eine Lichtung. Først når man ved en vandring i skoven er trådt ud i en lysning i skoven, åbner skoven sig, og denne åbning giver udsyn. Først her ser man skoven som skov, men denne given af et udsyn beror i første række ikke på os. Det er de vilkår, vi færdes i skoven på. Om digteren eller tænkeren overhovedet kan se eller få indblik i noget, få syn på eller syn for, beror ikke på synet eller det synlige på det værende, men på det, der åbner for udsyn og indblik, lysningen. Det er en form for erfaring, og erfaringer gøres eller rettere overgås. De kan ikke planlægges, beregnes og kontrolleres. De unddrager sig subjektet og dets beregnende tænkning. Sproget har sit udspring i den type erfaringer. Sproget er altså den lysning, hvor i væren eller verden træder frem og bliver synlig, lader sig tage i øjesyn. Die Sprache erschließt allererst die Welt als Welt. Uden sproget er verden ikke verden. Den er en genstand. Ikke? Verden kan være ikke bare geschlossen, altså lukket, end og verschlossen, låst, og kræver en nøgle, en tilgang for at åbne sig. Og sproget er en af de lysninger, der åbner verden for os. Men sproget unddrager sig samtidig selv vores genstandsmæssige betragtning. Det er nærværende i det sagte, fraværende som sprog. Det er som om det i sit væsen er uvæsentligt for det udtalte og udsagte. Det afslører det, hvor omtalen er. Men under tiden træder det selv frem og slører derved for det sagte, og så bliver sproget et tegn. Et tegn, der kræver tydning, exegesis, exegese, udlægning. Har vi kun tegnene som spor efter en fjern og utydelig betydning, er vi henvist til at bruge dem, men kun som en ledetråd, som vejviser. Det kan være, at de ingen steder fører hen. Tænkningen er for Heidegger en sådan ledetråd, en søgen. Men undervejs kan der være passeret en megen. En sådan tænkning er ikke filosofi, men besindighed i den sande betydning. Zen er det, som betydningen er. Og sich auf den Sinn einlassen ist Wesen der Besinnung, kan Heidegger sige med sit ordspil, ikke? At indlade sig på betydningen er tydningens og besindelsens væsen. Som besindendes nachdenken er tænkningen hverken filosofi, det vil sige videnskab eller metafysik, eller dækning. Den er helt sin egen, grunder i sit eget væsen. Den er væsens eller værens tænkning. I den er vi altid kun undervejs. Den er uden endegyldighed og facit. Hvad denne verdens tænkning giver at betænke, er det fragwürdige, der så at sige er forstummet andetsteds. Spørgsmålet, der altså ikke behandles, er den videnskab, der ellers, efter Heideggers mening, er blevet næsten alt omfattende eller alt omklamrende i den moderne verden. Skønt han igen og igen bedyrer, at han ikke er afvisende over for videnskaben, og det ville være absurd at løbe i mok mod moderniteten, så er det unægteligt svært at overhøre de nostalgiske toner hos ham. I mine ører er værens tænkning en nostalgi. Så kan man have mere eller mindre gode grunde for at være nostalgisk. En mere sympatetisk læsning vil være, at Heidegger primært påpeger og kritiserer de tendenser, som også dengang vidt og bredt reklamerede for, at svaret på alle
tidens brændende fragen skulle og skal komme fra videnskaben. Altså svar af typen tænkning af hjerneprocesser, eller friheden er et kvantespring, eller Gud sidder i synapserne, eller kærligheden er en hormondefekt, eller deslige, der har svar på alle spørgsmål, før de er stillet og betænkt. Men menneskets zen-fragen er ikke tatsachen-fragen. Den betydning, der i vores moderne verdensorientering tilkommer videnskaben, er ikke selv et videnskabeligt spørgsmål. Og dog ser det ud til, at videnskabens sprog, dens begreber og forklaringsmodeller, netop i moderniteten, er blevet, om ikke hoved, så dog storleverandør af vores måder at tænke og tale og forstå på. Jeg fik ikke nok af de følelser, jeg ligesom investerede i vores parforhold. Det bank- og rådgiverens økonomiske sprog, ikke? Eller, vores kemi passede bare ikke sammen. Det er ingeniørtale. Ikke? Det indebærer et sprogtab, fordi den videnskabelige eller rationelle tænkning derved etablerer sig selv som tænkningen, som universel rationalitet. Og at den gør det, er i sig selv noget, der forbliver tænkeværdigt. Aristoteles klassiske bestemmelse af mennesket som et zoon, logon, ekon i senantikken gengivet på latin som et animal rationale, et dyr med tænkeevne, et med fornuft. Hvis Heidegger havde haft humoristisk sans, men det er en sans, han komplet mangler, så kunne man måske forvente, at han eftertænksomt ville have sagt med Hamlet om mennesket, a beast that wants discourse of reason. Eller gentaget jesuiternes gamle vits om mennesket, at det er en être sans raison d'être, altså et væsen uden grund til at være, altså uden eksistensberettigelse, ordspil igen. Ikke? Men i stedet påpeger Heidegger, at denne oversættelse ikke bare er en harmløs oversættelse fra græsk til latin, men to forskellige lysninger, hvor i menneskets væsen træder frem. Grækerne bestemte mennesket netop som Zoon Logon, et væsen med tale, med sprog, et talende væsen, det vil sige talen eller sproget, logos, er ikke en evne, mennesket besidder ved siden af så mange andre evner, men det er simpelthen det grund- og væsens træk ved mennesket, der gør det til et menneske. Dyr taler ikke. De har signaler. I Simon Zeit bliver derfor også talen, de rede, sammen med befindelighed og forståelse, et væsens træk ved den menneskelige tilværelse, et eksistentiale. Senere i senfilosofien uddybes denne betragtning, som logos væsen er mennesket samhørigt med og tilsvarende til værens tale. Sproget indbyder eller indlader os til sandhedens lysning, og vi ansvarer således das Ruf des Seins. Det er alt sammen meget dybsindigt. Det er den gamle filologiprofessor Nietzsche Ritzel engang sagde til Nietzsche, das ist purpurnes dunkel. Det er alt sammen dybsindigt, men der er en pointe. Dette sprog er mere rummeligt end den form for tale, der senere bliver konstitutiv for al tænken og talen, nemlig den rationelle. Til latinens ratio svarer verbet reor. Nogle af jer vil vide det gennem det fra de uregelmæssige verber, reor, ratus, reri. Og fra perfektum stammen ratus, at det er lettere at se overgangen til ratio og rationel. Ikke? Godt. Reor er sproghistorisk beslægtet med det engelske to read, altså læse og regne, og det danske verbum, ældre danske, at råde. En mand, der kunne råde runerne, to read the runes, var en kyndig mand. Ikke bare læsekyndig, han var en klog mand. Men en grundbetydning af reor er at kunne regne og tælle. Og regne kunsten er også en betydningsfuld kyndighed. Kyndighed hedder på græsk techne, og regne kunsten er en sådan techne aritmetike. Men den er ikke kun en færdighed i talbehandling og regnskabsføring i udfærdigelsen af faktorer. Teknikken er en metafysik, altså en filosofi.
den er en lysning, hvor i verden åbner sig, altså er schlossig, er schließt eller er schlossen wird, på hvilken måde? På en sådan måde, at verden herved først bliver tilgængelig for en matematisk behandling og beregning. Den matematiske måde at aflæse og tolke naturen på, altså de moderne eksakte naturvidenskaber, kan derfor først blive til, når det værende bestemmes som noget, der modsvarer matematikkens sprog og kommer den matematiske tale i møde. Og dette forudsætter, at naturen er ophørt med at fremstå som en samstemt organisme, hvor tingene er forbundet med deres egne naturlige former, der informerer hele naturen, men nu moderne bliver til en formløs masse i bevægelse, tilgængelig for en matematisk rationel formatering og anvendelig som materiale, ikke for dens egne, men for vores menneskelige formål. Fyren, altså fyretræet, er til for, at vi kan koge bag og tjære til at tætne vores skibe, så vi kan sejle på havet, som den fromme, men oplyste Abed Plysch erklærede i en 1800-tals version af ideen om intelligent design. Som det forhåbentlig fremgår, er Heideggers analyse af videnskab og teknik en bestræbelse på at afdække den weise des Entbergens, den sandhedsåbning, hvorpå de hviler. Teknikken er altså ikke maskinteknikkens anvendelse af videnskaben, men den udlægning af verden, som først gør det værende tilgængeligt for beregning, planlægning, kontrol og beherskelse. Naturen må først blive set som en maskine, en mekanisme, i stedet for en levende organisme, før matematiske udsagn om den overhovedet er meningsfulde og mulige. Hvordan skulle et udsagn som for eksempel fuglen er skabt til at flyve, kunne korrespondere eller stemme overens med kendsgerningerne? Med Aristoteles bliver tænkningen til videnskab, episteme, teoria, synthesis. Den sprog underlægges logikkens kategorier, det vil sige de udsagnsskemaer, som den første og fornemmeste filosofi, den vi i dag kender som metafysikken, træder frem som en skematisering af tænkningen. Men endnu Aristoteles vidste dog, at man ikke skal eller kan kræve mere klarhed og præcision, ikke mere evidens i talen, end der er dækning for i sagen. Altså ikke mere evidens i erkendelsen, end tingene tillader. For ikke alle sager tillader samme præcision og klarhed. Måske var det på den grund, at han og de gamle grækere ikke anvendte den matematik, de faktisk havde kendskab til på udforskningen af naturen. Aristoteles har fysikken her, og matematikken der. Men han drømmer ikke om at åbne nøglen til naturforskningen ved brug af matematik. Da matematikken kom til i udforskningen af naturen, blev det ikke kun en fortsættelse af det antikke begreb om filosofi som videnskab, som teori, eller end og, som det hedder, videnskabernes videnskab, filosofien. En såkaldt illativ genitiv, byernes by. Det blev fra Descartes til Husserl ideen om filosofien som videnskab, og vel at bemærke, som videnskab efter det logisk-matematiske begreb om rationel evidens. Die ontotheologische Verfassung der Metafysik er slagordet hos Heidegger. Men er digtningens eller mytens tale egentlig mindre præcis end videnskabens? Er der ikke bare tale om en anden form for præcision? En anden form for evidens? Heideggers værenstænkning har tydelige rødder tilbage til den gamle tradition for en kontemplativ tænkning. Filosofien er hverken kunst eller teknik, hverken digtning eller videnskab, men den kiler sig ind i mellemrummet imellem dem. Et af Heraklits fragmenter, også mange gange citeret af Heidegger, fragment B93, lyder: den herre, hvis orakel er i Delphi, nemlig sandsiger, og ser guden Apollon. Han hverken udsiger eller skjuler, men giver tegn. Ute legai, ute kryptai,
Alasse mein ei. Han giver vink. Heidegger ligner sin herre. Hans svar er og forbliver orakelsvar, men hans spørgsmål anviser tænkningen en opgave. Hölderlin, en udkast til en hymne. Ein Zeichen sind wir deutungslos, schmerzlos sind wir und haben fast die Sprache in der Fremde verloren. Og fra min gymnasietids dansk undervisning kan jeg stadig huske den oldislandske Havamal, den højes tale. Med tankens tryllemagt har det så trangt, når sprogets hus i stormen hælder. Tak for opmærksomheden. Tusind tak, Jørgen. Der er tid til spørgsmål. Værsgo. Ja, det er det her med sproget. Du siger, at det ikke er også mennesker, der behersker sproget, men sproget, der behersker os. Skal det forstås den måde, på den måde, at vi tænker ting, men på en af udtrykket, så er man nødt til at bruge sproget. Sådan skal forstås. Det er jo ikke noget godt svar, jeg kan give. På en måde findes der jo, som vi har hørt, ikke gode svar i filosofien. Men der er to elementer i det. Det ene er, hvis selve tænkningen er en sproglig akt, så kan vi ikke tænke uafhængig af sproget. Og i den forstand, hvis sproget har en iboende struktur, vi kan kalde den logik eller metafysik eller noget, hvis sproget har en iboende struktur, så vil den struktur, så at sige, lægge sig over vores tænkning, og mere eller mindre være bestemmende for, hvad der lader sig sige og tænke af. På den anden side, hvis sproget er tankeløst i bogstavelig forstand, altså blot et medium, hvor i vores tænkning udtrykkes, altså som malerens lærred er et medium for hans farver og pensler, så bliver der et spørgsmål om, som jeg prøvede at illustrere med Parmenides læredigt, hvor han modtager sig Gud inden, som taler til ham. Ikke? Så bliver der et problem om, hvordan oversætter vi, så at sige, noget sprogløst til en sproglig formulering, enten det så er et billedsprog eller et begrebssprog. Ikke? Og det er på det punkt, at man kan sige, at det bliver spørgsmålet om sprogets transparens eller det uigennemsigtighed, ikke? Som gør, at vi kan ikke træde ud af det. Alle Heideggers dunkle dybsindighed, og altså, nogle gange bliver jeg også fanget ind af denne tydelige famlende efter et eller andet, han vil have frem. Der er en fascinationskraft, der udgår fra det, der er mere end forførerisk. Hvis man derimod læser Gardamer, så er der jo, så slipper man lidt i tredje del af Wahrheit metode, så slipper man lidt for alle disse dybsindigheder. Men der er dog i det mindste en klar diskussion af ikke bare sprogets forhold til virkeligheden, men specielt dette om forståelsen er en mental akt, altså en indre, eller en sproglig akt. Ikke? Noget af det, jeg måtte udlade, det var, at alle idealister fra Platon og frem til Hegel har en logos-tænkning, hvor man egentlig går ud fra, at verden er allerede fornuftig struktureret. Ikke? Altså verden er logisk forfast. Og derfor, og kun derfor, kan den menneskelige tanke gribe, så at sige, verdensordnen. Ikke? En moderne ord, en moderne verden, er der ingen, så at sige, iboende, nødvendig meningsbærende orden. Så der forstår man sproget, og netop altså, bliver så i stigende grad betragtet som et instrument, der står til rådighed på samme måde, som jeg så at sige kan tage kridtet op og lægge kridtet fra mig. Ikke? Altså i en sådan teknisk tidsalder står sproget, erkendelsen, alting står så at sige i et surfafygum. Det er noget, vi kan skalte og valte med.
vi har rådighed over. Og den, skal vi sige, hermeneutiske sprogerfaring er primært en erfaring af en grænseerfaring af, at der er noget i sproget, der gør modstand. Mere tættere på kan jeg ikke komme på 5 minutter. Mere modstand? Jeg har flere spørgsmål. Ja, værsgo. Ja, men det er selv et tidspunkt om Heideggers teknikkritik. Man nævner, at den var nostalgisk, eller man kunne kalde hans forhold til teknikken nostalgisk og mere sympatisk. Kunne man sige, det var en reaktion på tiden. Og det mest ord nostalgisk, altså kan man ikke se Heideggers nostalgi som sådan et ret sympatisk projekt. Han adresserer det flere gange, det der med kritikken. Og at være reaktionær, ikke? Eller nostalgisk. I en tekst, han har skrevet om Nietzsche Zarathustra, den hedder Verist Nietzsche Zarathustra. Der snakker han om ordet nostalgi, ikke? Og når frem til, via en analyse af det græske, noget ved lægsen. Tysk sensuk, det er for at fejre en gammel betydning af sugt, som noget med sygdom. Og en af mine sætninger, der lyder noget i stil med, at som jeg husker det, at længsel er smerten. Det er nærheden af en fjerne, ikke? I foredraget, spørgsmålet om teknikken, så snakker han også om det her, og der siger noget i stil med, at på tænkningsområdet, så drejer det der med at besinde sig på det gamle, ikke om en vilje til at genrejse den gamle eller sådan et eller andet, men et nøgternt beredskab til at lade sig overraske af det kommende. Så er det ikke meget sådan, i forhold til det med smerten og længslen, et meget sådan sympatisk projekt ved at se det utænkte, som vi også har snakket om, ikke? Altså altid er så præsent, og så alligevel unddrager sig. Så kan man ikke se det nostalgiske hos Heidegger, i stedet for at se det som reaktionært. Altså, det er noget meget negativt lavet ord ofte, ikke? Se det som et sympatisk projekt. Ja. Jo, tak. Jeg brugte ikke ordet reaktionær. Jeg sagde, det er svært at frigøre sig som læser fra den fornemmelse af, at der ligger noget nostalgi bag. Og det er netop sproget, der afslører ham. Altså, du har fuldstændig ret. Han bedyrer igen, og det der, du siger med formuleringen, lyder vist et sted. Es handelt sich um keine renaissance der vorsokratik. Altså, det er ikke et forsøg på at genopleve en førsokratisk filosofi. Altså, være sindlås, ikke? Løbe storm på den moderne verden. Der er ikke noget i vejen med videnskaben, skønt den ikke tænker. Den har sin styrke i ikke at tænke, og alt det der, ikke? På den anden side afslører sprogets tonegang, så at sige, netop Heideggers, bruger man Heideggers udtalelser, så at sige, als Leitfaden, som en ledetråd. Så ser man denne senromantiske nostalgi, ikke? Altså nostos var jo grækernes ord for en hjemrejse, ikke? Når Odysseus vender hjem til Ithaka. Og det smertefulde gensyn med fortiden. Ikke? Heideggers trick er, at han i sin dekonstruktion, han er modernitetskritiker i min optik, ikke? Og den dekonstruktion Heidegger laver af den moderne verden, som er nihilistisk i den forstand, at den tekniske afdækning af verden gør verden sindlås, ikke? Den får han tryllet frem, altså denne moderne verden, som altså Max Weber jo kaldte en betonklods, ikke? En stahlhartiske højelse, de ensauberte vælt. Den dekonstruktion af den moderne verdens skyggeside for Heidegger besværget frem ved at konstruere et slags modbillede kontrastfolie i en idyllisering af den oprindelige tænkning hos førsokratikerne, før den degenererede til filosofi og videnskab. Altså, Heidegger er tilstrækkeligt trænet filosof til, at han godt ved, at man ikke kan begynde med begyndelsen. Altså, han er ikke grundlags- eller anfangstænker på den måde, at han mener, at man netop kan træde ud af sproget eller verden og begynde med begyndelsen.
som Marquardt siger, vi var nicht dabei, altså vi var ikke til stede, da det hele begyndte. Ikke? Så derfor bliver selve myten om en uranfang og den egentlige tænkning og det oprindelige og originært givende osv., er i en vis forstand utilladelig, og Heidegger ved det godt. Men alligevel bruger han det for at kontrastere den moderne verden, så at sige, med den gamle. Selvom han bedyrer, at ja, det her er rent deskriptivt. Men ja, det har altid slået mig, at Heidegger er en af de tidlige modernitetskritikere. Han hørte til en mellemkrigsgeneration, som bogstaveligt talt i 1918 så den gamle verden bryde sammen, og noget nyt bane sig vej. Noget, de ikke brød sig om. Noget, der ængstede dem og bekymrede dem. Men i denne ængstelse og bekymrings, på denne ængstelses- og bekymringsvilkår må derfor det moderne menneske filosofere. Det sjove er, når det er altid slået mig, i denne nostalgiske sammenligningsovervejelse, når både den politiske venstrefløj og den politiske højrefløj ikke kunne fordrage Heidegger. Det kan der være mange grunde til. Jeg tror han også gerne selv, han som person har været særdeles ubehagelig. Men når både højrefløjen og venstrefløjen ikke kan fordrage ham, så er skibt zu denken. Ikke? Det skal man spekulere lidt over. Ikke? Det var jo det, det hed sig, da man ansatte Habermas som professor i Frankfurt. Hed det sig, at for første gang i deres liv, så havde Marx og Teddy, Horkheimer og Adorno, været uenige. Og folk kom ved Habermas' indsættelse rejsende til Frankfurt, simpelthen for at se en mand, som Marx og Teddy var uenige om, for det måtte virkelig være egne sager. Og når både venstre og højrefløjen i skøn forening kan spytte på Heidegger, for det er jo oftest ikke saglige argumenter. Hvorfor så? Fordi de mere eller mindre er modernitetsforsvarere, så kalder man helt konservativ og fascistoid. Ikke? Højrefløjen så et fremskridt, grænseløst fremskridt i videnskab og teknologi. Venstrefløjen så et historisk politisk fremskridt i proletariatets vej til genoprettelsen af kommunismens oprindelighed. Ikke? Men de tænkere, der lod sig filosofisk inspirere af Heidegger ved at betænke ham, altså så at sige, som ikke blev heideggerianere, men lod sig påvirke, dumt ord, Foucault og andre.